Jeg hedder Tim, og jeg kommer fra firmaet ETC, som jeg har været ansat i 15 år. Og for jer, der ikke er helt bekendt med ETC, så er vores mest kendte produkt, det er Source 4-lampen, som vi har produceret i 20 år. Vi er en amerikansk virksomhed, ligger i Wisconsin. Vi er 750 medarbejdere, og her i Europa der er vi 150 medarbejdere. Jeg blev inviteret hertil til at fortælle lidt om LED, og en af præmisserne det var, at jeg ikke skulle fortælle om vores produkter. Det vil jeg prøve at lade være med, men til gengæld så vil jeg så bruge vores produkter til at illustrere lidt om, hvad LED er, og hvor langt man som fabrik er kommet med LED, og hvad vi har muligheder med LED. Det er programmet. Jeg skal prøve at gøre det inden for 45 minutter for jeres skyld. Det er et stort emne, man ved jo ikke, hvor man skal starte og slutte. Hvis jeg taler lidt hurtigt, så er det fordi, at jeg synes, der er en masse ting, vi skal igennem. Og hvis der er et eller andet, som I synes, det kunne I godt lige tænke jer at få uddybet, så skal I bare stoppe mig. Og jeg får jo også stille lidt spørgsmål undervejs. Hvad har vi? Teater. Vi har teater siddende. Og vi har tv siddende, og så har vi pressen siddende. Det er fantastisk. Godt. Det første jeg lige vil snakke lidt mere om, det er, hvad er farver for noget? Og der er en eller anden japansk gut der, som har samlet en masse opsætninger og illusioner og former og så videre, farver på en hjemmeside, som viser, hvordan hjernen rent faktisk bliver snydt. Jeg har taget nogle eksempler med hensyn til, hvad der sker med farver, det vi ser, og hvordan hjernen den så fortolker det. Her der ser vi nogle firkanter med forskellige farver, og så ser vi en streg ud til hjørnet. Den streg, den er der faktisk ikke. Det er noget, som vores hjerne tror, den er. Det som ham her, den ungarske fyr, han har lavet nogle små blå firkanter her, og de bliver lysere og lysere, jo længere de kommer ud. Og det får, men der er ikke nogen striber, det er bare firkanter, der bliver lysere og lysere, men vores hjerne den opfatter den sådan. Her er der en anden måde, vores hjerne bliver snydt på, det er, når vi begynder at se farver med farver. I det tilfælde her, så er de øjne, som vi ser herovre, de er blå, og det er fordi, at vi ser det på en rød baggrund. Rent faktisk så er begge øjne er grå på begge sider. Her er nogenlunde det samme eksempel med blå og grønne på den røde spiraler. Den blå spiral er der ikke. Det er bare en kombination af de farver, som der ligger i den spiral. Så er der taget et topfoto af en øgruppe i Japan, og landmassen er fuldstændig den samme farve på begge billeder. Her er der dog i Photoshop er der er skyerne blevet lavet gule. Den måde, som vi opfatter vores farver på, det gør vi jo med nogle stave og nogle tapper og nogle stave. Jeg kan ikke huske, om det er stave, der tapper, men nu kalder vi det stave og tap. Cone og rods. Og dem vi bruger til vores almindelige syn, det er vores stave, og det vi er følsomme for i bølgelængder, det er en kort, mellem og en lang bølgelængde. Og det der rent faktisk sker, det er, når det kommer ind på de her stave på vores nethinde, så sker der den information bliver sendt op til hjernen, og hjernen tager så forskellen på de tre bølgeområder, og så laver den så den farve for os. Der er en kurve, som ikke er med på den her, og det er den vi ser med vores tappe, og det er faktisk vores nattesyn. Og et øjeblik vi er nede på nattesyn, hvor lyset er meget svagt, så begynder vi at se sort-hvid. Og det er et syn, som det skurven skulle tegne, så lå den hernede.
Så det der med, at de siger, at alle katte er grå i mørke, det er fuldstændig rigtigt. Farven forsvinder for ens opfattelse. Til gengæld så er vi super sensitive med hensyn til lysstyrke. Vi kan se meget lav lys. Der er en interessant ting, der sker med farver og lysintensitet. Hernede, ja, der er det sort og hvidt, der ser vi med tappene. Det er vores nattesyn, og så øger vi så lysmængden, og så kommer det spektrale område så frem op til et vis størrelse, og så synes vi egentlig, at vi ser meget godt med farver. Øger man lyset en lille smule mere, så kan farver faktisk ændre farve op til 10 gange. Og er de til venstre for det gule område, så bliver de mere kolde, og er de til højre, så bliver de så mere varme. Og det er ret interessant at vide i forhold til, hvordan lyset det skal dæmpes, hvordan vi opfatter farven. En anden ting, der influerer på måden, vi ser farver på, er farveblindhed. Og der er vi her i Nordeuropa. Mændene i Nordeuropa har en farveblindhed i det røde og det grønne område på 7%. Og af en eller anden årsag, så er man nede for eksempel i nogle stillehavsøer, der er man helt nede på ingenting for mændene. Det hænger sandsynligvis sammen med et eller andet helt tilbage fra huleboernes tid eller et eller andet. Der er garanteret en eller anden logisk forklaring på det. Damer har ingen farveblindhed som sådan, så hvis det er faktisk damer, der skal beslutte farver, dels på mænds tøj, men så sandelig også inden for tv-teater og så videre. Godt, lad os lige kigge på de farver, der rent faktisk er til rådighed i industrien. Det er jo sådan, at vi i lysindustrien, vi er jo ikke store nok til at kunne have drevet en eller anden farve frem og så bruge den farve i vores industri. Det er alle sammen LED-farver, som vi har fået fra en anden industri, og så benytter vi dem bare i vores armaturer. Og der findes 7 farver. Jeg har ikke taget den hvide med, fordi den hvide er jo en blå, der er fosforkodet. Og de 7 farver, der findes, de kommer fra som sagt nogle andre industrier. De rød, gul og grøn kommer jo fra trafiklys. Så har vi cyan, de kommer fra flyvepladser. Og så har vi den blå fra brandbiler og politibiler. Og indikon, det er den farve, som man hærder plasten med i tandlægeverdenen. Jo flere LED-farver man har i sin lampe, jo større mulighed er der for at blande en masse farver. Og man har også en stor mulighed for at rendere en hvid farve med en høj rendering. Og jeg har lige et par cues, jeg vil vise jer. Tag den her ind. Så farverne, der findes, det var den røde, og så har vi en orange, og vi har en amber, og vi har en grøn, og så er der en cyan farve, og en blå, og den der indigo. Hvad vi så skal bruge alle de her farver for, det er netop at have muligheden for at have en stor farvepalette. Man kan også begynde at rendere farver på nogle flere måder. Hvis det var, at man havde en LED-lampe, der kun var en RGB-lampe, så ville man lave en cyanfarve med den røde og med den blå og den grønne LED i lampen. Men nu har vi lidt flere muligheder. Vi kan nemlig tilføje cyan-LED'en i sig selv, og endelig så kan vi tage det blå og den grønne LED ud, og så bare lade cyan-LED'en blive tilbage. Så har vi lavet nogle forskellige renderinger.
det er ikke spørgsmål om, hvad for en der er den rigtige, det giver bare lysdesigneren nogle flere muligheder for at rendere i samme farve. En andet eksempel jeg har, det er amberfarven. Så vi starter med den røde, og så den grønne. Det er den normale måde at gøre det på. Og her der tilføjer vi så en rød-orange, og så selve amber lysdioden. Og endelig amber lysdioden for sig selv. Så har vi lavet et eksempel med noget blåt lys. Her har vi den blå LED i sig selv, og så er der kommet lidt indigo, cyan, og så kan man jo så tilføje lidt rødt for at gøre den lidt mere autentisk i forhold til det blåfilter, man normalt benytter sig af. Er det en standardlampe, hvor I har alle LED'erne i, alle 7? Det er det. Ja. Det er det. Vi har nogle forskellige lamper, som vi kalder noget forskelligt. Det er den, vi kalder Vivid, og Vivid består af de 7 farver. Så har vi en Losters, og så har vi en Studio HD, som jeg har taget med. Losteren har også 7 farver, men der har vi udskiftet orange med hvid, og Studio HD'eren den har 5 farver, men det er en lampe til tv-brug især, og måske også til teatertilfælde, også til teater til forhus, men den laver hvidt lys med en høj rendering. Jeg kommer ind på, viser det meget hurtigt på et tidspunkt. En anden rendering, som vi kan lave med lamperne, det er hvidt lys. Og den svageste, eller den fattigste hvide, vi kan lave med lampen, det er jo en, som eksisterer af den røde LED og så cyan-LED'en. Og det er jo 2 komplementære farver, når de mødes, så bliver de hvide. Det kan lade sig gøre, fordi vi har både en cyan og en rød i lampen. Så det er den fattigste hvide, vi kan lave. Her der har vi en RGB-hvid, så ser den sådan ud. Rød, grøn og blå. Og her der har vi så de sidste 4 farver med. Så der bliver spektret lidt større, så I kan også se, at renderingen, der kommer flere farver frem. Det er klart. Så lad os lige kigge på den der. Det var de 7 farver med Vivid, og så har jeg lige lavet et par hurtige cue med den der 5-farvede der hvide lampe, som nu er kaldt op i ca. 3200 Kelvin. Den kan køre ned til 2700 og op til 6500 Kelvin, og for kameraer, der kan man så lave minusgrøn, og man kan også lave plusgrøn på den. Det specielle ved den lampe, det er rent faktisk, at der ikke er nogen hvide LED'er i, selvom det er en lampe til hvidt lys. Vi har nemlig fundet ud af, at den mintgrønne, som faktisk er en ny farve, som Osram kan lave, den kommer til at dække et fantastisk godt område. Og så har vi lysdioder på hver sin side af den mintgrønne, til at hæve den op, til at få en fantastisk god, ja, både TLC og også CRI. Nu skal vi jo til at vende os til det her. Så vi har rent faktisk fået alle vores lamper testet med den her nye TLC standard, som ham Alan Roberts han talte lidt om. I 3200 der er den 75, og i 5600 er den 82. Jeg var inde og høre hans foredrag, fordi jeg kunne umiddelbart ikke forstå sammenhængen med, at CRI'en den var på 94, altså forholdet 94-75, og 91-82 det steg, men der er der umiddelbart ikke nogen sammenhæng med. Umiddelbart. Anyway, sådan ser det ud for lampen. Godt. Hvad har vi så? Jeg har ikke noget der. Det næste vi lige skal vende, det er selve LED'en. Og der er jo sket en historisk udvikling med hensyn til, hvor effektive LED-lamper de er. Den skala, som jeg har taget med her, den viser herovre, der viser den, hvor mange lumen per watt en lampe den giver, og her den viser årstallet. Her der har vi glødelamper op til i begyndelsen af 1960'erne, som ikke er særlig effektive. De giver cirka et lys på en 8 lumen per watt,
Men så skete der noget, da halogenpæren kom, der hoppede den jo så op til 12 watt per lumen, hvor man udnytter den reflekterede varme ind i filamentet og gasser og så videre. Og så ligger den jo så fast. Det er ikke fysisk umuligt at udvikle den. Den mest effektive lampe, vi har lige umiddelbart i dag, det er jo rent faktisk en HID-lampe, udladningslampe, som giver ret meget, over 100 lumen per watt. Så hvis man har et eller andet område, hvor der bare skal være noget, der skal lyse hele tiden, så er en HID-lampe så sandelig det bedste. Men den har jo ikke en rendering, som man måske er særlig tilfreds med, hvis man er inden for tv, eller for den sags skyld op på selve scenen, medmindre man vil have den effekt. LED-lamper, de er jo på hastigt fremmarch, og det kommer til at gå stærkt endnu nogle år frem. Men der er en begrænsning med, hvor meget en LED den rent faktisk kan komme op på. For hvide LED'er i sig selv, så kommer den fysiske begrænsning med, at man putter, eller det gør man med alt, man putter elektroner ind, og så kommer der fotoner ud i den anden ende. Og der ligger for hvide LED'er begrænsningen på ca. 200 lumen per watt. Hvis man skal have hvidt lys, kraftigere hvidt lys, så bliver man nødt til at blande farver. Og der kan man komme op på omkring 350 lumen per watt, har man fundet ud af, hvis man blander det over af nogle farver. Den højeste lumen per watt, man kan få, det er den grønne. Den går helt op i 600, men så er der nogle af de andre, der trækker gennemsnitligt ned og så videre. Ikke? Men for at få en god rendering i 3200 og i 5600, så ligger man omkring på 350 lumen per watt. Det er den fysiske max, man overhovedet kan komme op på. Der går lige nogle år endnu. En hvid LED, den består som sagt af en blå LED, som er blevet fosforiseret. Og fosfor, jamen det er jo gult, og gul og blå, det giver jo hvid, når det mødes. Det gode ved fosforen, det er, at den også lige bryder, om man så må sige, med regnbuen, så man får et rimeligt spektrum med. Man får dog et dip, der ligger tæt på den blå, og det er igen en fysisk mulighed at få kurven ind på den blå. Der kommer elektromagnetisk, bliver der nødt til at være det her dip. Og det er lige nøjagtigt i det der cyan over det mindre grønne område, der kommer det der hul. Så rent faktisk, hvis man skulle lave en hvid LED-lampe i dag, jamen, så skal det måske være med en mindgrøn, eller i hvert fald med en hvid LED og plus en cyanfarve for eksempel. Det skal I ikke sige til de andre fabrikker. Den bedste mulighed vil jo være at flytte den der blå LED, og flytte den over i det ultraviolette, og så påføre fosfor. Så bliver det her område, det bliver så flyttet herover i det synlige område, og så har vi jo en fantastisk flot skala. Men problemet er jo bare, at ultraviolette LED'er, de er ikke kraftige nok til, at man kan få noget lys ud af dem. Men det er jo det, BB og S bruger i deres nye lamper. Eller hvad? Det er farligt for øjet i hvert fald. De bruger den her. Er det blå, altså? Og så findes der variationerne i blå, så de kan godt tage en blå og så flytte den lidt den anden vej der. Sådan noget. Men ja, en blå farve er jo faktisk farlig for ens øje. Og også almindelig blåt, ikke kun ultraviolet. Også almindelig blå. Og årsagen til det er jo, at vi er jo hyperfølsomme på grund af vores stave. Så er vi jo hyperfølsomme over i det kortbølgede område, altså over i det blå område. Så derfor så skal der ikke så meget blåt lys til, for at vi kan se noget i forhold til andre farver. Og så noget med øjet lukker ikke ned for det blå. Er det ikke det, der er? Lige præcis. Ja. Lige præcis. Så der har været nogle undersøgelser om det. Altså, hvis man står i scenelys og så er det okay. Man skal ikke sidde og arbejde på det en hel dag. Altså. Men det bliver også bedre. Det bliver bedre og bedre det hele. Jeg kender ikke specielt, hvad det er for en LED, som BBS de bruger, men jeg kan i hvert fald fortælle dig, hvis man kun har en hvid LED,
enten i kold eller varm. Det er jo bare et spørgsmål om, hvor meget fosfor man putter på. Så ser den sådan der ud. Og vi har jo fosforpladen foran på lampen, ikke? Ja, men det er samme system. Det er samme princip. Det er samme man princip. kan bare udskifte fosfor. Lige præcis. I stedet for at den er der, så er den lidt længere oppe, ikke? Ja. Her der ser vi et billede af det spektrale område, og der er den så med farverne, som man kan se, der er dybden dernede i det syreane område. Ja, hvorfor er det, at hvis man blander en rød og en grøn, og man får gul med en LED-lampe, så holder en banan hen foran den, så ligner den sgu ikke helt den farve banan, som vi havde forventet, at den skulle se ud. Og det er jo fordi, at LED-farver er jo meget monokromatiske, så man får jo ikke det hele imellem. Man får noget, hvor der eksisterer grøn og hvor der eksisterer rød. Man får jo ikke, om man så må sige, en gul farve. Det ser sådan ud. En anden ting at bemærke, det er, at der findes jo også noget, jeg ved ikke, om man skal kalde det falske farver. Men hvis jeg blander en magenta, så blander jeg en blå og en rød. Men den farve, den eksisterer rent faktisk ikke i en regnbue. Den ligger simpelthen ved siden af hinanden. Den folder sig ikke ud i det spektrale område. Magenta er en blandingsfarve. Jeg undrer mig over, at den røde ikke matcher øjets maksimale på det forrige billede. Altså, at den røde pik ikke matcher øjets. Det er jo nogle billeder, jeg har taget fra det så jeg også tidligere. Ja. Altså på dine tegninger, at den røde og den grønne øjefølsomhed var meget overlappende, mens det jo ikke er tilfældet i de der kurver. Det som der er her i baggrunden, det skulle være øjets følsomhed. Det er ens øjes følsomhed med hensyn til kortlange. Ja, der kan man jo godt forestille sig, når man lægger den røde og den grønne sammen, så bliver det ikke den samme gule match. Altså den gule farve eksisterer jo ikke, sådan som jeg har fået det forklaret. Det er rigtigt. Det er et øje, eller hjernen, der siger, nu er der lige meget, så bliver det gult. Ja, den gule farve eksisterer. Det er magentafarven, der ikke eksisterer. Den gule farve eksisterer ikke, når du blander den. Men i regnbuen eksisterer den. Jo, det er rigtigt, men i virkeligheden er det, at den røde og den grønne følsomme tap eller stav, eller hvad det er, bliver lige meget eksponeret, og så siger den, nu ser jeg gul. Sådan har jeg fået det forklaret. Lad os gå tilbage. Nå, men nu skal jeg ikke... Fordi vi er jo ikke kun grønne, og vi er jo ikke kun røde følsomme, og vi er ikke kun blå følsomme. Men området er jo meget stort, men det er bare den dominerende faktor i vores følsomhed på staven. Så der er gul med ind over også. Den er måske bare knap så højt oppe, som den grønne og den røde den er. Men den er der dog. Det er ikke kun grøn og rød, vi føler som mand. Og det er også forkert, at der står her. Det gør der heller ikke her. Fordi det hedder den korte, medium og den lange bølgelængde. Det er det, man skal... Ja, undskyld. Det er stort emne. Det er et stort emne. Ja, det er det. Jo, en anden ting, som man så skal være opmærksom på, det er jo, når man benytter nogle forskellige lyskilder, og det er umiddelbart, så ser det ud som om, at det er samme farve op på et vildt stykke stof. Men i det øjeblik, man begynder at belyse for eksempel et gulvtæppe med en RGB-lampe, som man har prøvet at lave som hvid, og så en ganske almindelig hvid kilde, en halogenlys, så er der jo meget stor farveforskel, og det er det, man vil opleve, og især med LED-lys, fordi de netop er meget monokromatiske. De bølger ikke ligesom ind over hinanden. Godt. Her der er RGB, her der ser vi lidt vores X7-system, som tager lidt mere med, men den er jo stadig ikke perfekt. Der er jo ikke noget, der er lige så godt som en glødepære eller et tungsten. Halogen. Det næste vi skal kigge på, det er
Jamen, hvor gode er LED-lamper så i det øjeblik, at vi vil måske erstatte eller bruge dem i stedet for en almindelig halogenlampe, og så også sætte farvefilter foran. Der har jeg lige et par cue til at vise det på og illustrere det på. Før vi gør det, så hvis I skal ud og købe LED-lamper i dag og i fremtiden, så sætter det i hvert fald større og større krav til, at jeres lysspor kan håndtere den information, som I nu vil til at arbejde med, eller i hvert fald gøre det nemt for jer i dagligdagen. Og der er på jeres lysspor er der sandsynligvis noget, der hedder en color picker og en gel picker. Og det vil sige, at nu kan jeg kalde min LED-lampe op, og så kan jeg sige, at nu vil jeg gerne få den i en anden farve, så trykker jeg på color pickeren, så lander den i det område. Eller også så vælger jeg en filterfabrikant her, og så vælger det filternummer, der så er. Og så kommer den så tæt på, som den overhovedet kan komme med de LED'er, som der er i den lampe, som vi har investeret i. Måden, som det foregår til, hvad er det for nogle data, der kommer fra lyssporet og så ind i LED-lampen, det foregår ved, at der er et engelsk firma, som man sender sin lampe over til. Vi sender vores LED-lampe over til dem, og så laver de så et billede tænder for lampen, laver et billede af et spektralt område af lampen, og det samme har de så gjort med en halogen lampe og med et filter foran. I det tilfælde er det taget et 201 filter foran, så ser det spektralt ud sådan der, og det prøver de så at simulere med at blande farverne. Og den data, den sender de så tilbage til lyssporsfabrikanterne. Der får man sådan en pakke, stort set ugenligt, det gør man ikke med mundligt, hvor der så er alle mulige nye LED eller andre, og det er jo for den sags skyld også moving lights og alle mulige andre profiler, og så er det så vores opgave og andre lyssporsfabrikanter til at håndtere den data og så putte det ind i. Det er sådan, man, når I skal ud og vælge lysspor, at I skal vælge noget, der kan håndtere, fordi det bliver meget vigtigt i fremtiden at kunne vælge farver. Er det mere præcist at lægge et elektronisk filter ind i en LED-lampe? Fordi hvis du tager et gelfilter og sætter foran en LED-lampe, er jo i virkeligheden ikke lavet til LED-lamper. Altså de fysiske gelfilter. Det er lige præcis det, vi skal i gang med nu. Okay, tak. Tak. Så lad os kigge lidt på det. Så det, jeg har taget med til det her, det er, at jeg har taget nogle filter med, og så er jeg tændt for 3 lamper. Den til højre, det er en hvid LED-lampe. Kun en hvid. Den kan ikke noget som helst andet. Den kan ikke ændre noget som helst farve. Den er kun hvid. På det, de kalder varmhvid. Så den burde ligge omkring 3200 Kelvin. Den i midten, det er en almindelig source 4 halogen. Så det er den kilde, som vi har været vant til altid. Og den helt til venstre, det er den LED-enhed, som vi kalder luster, som har de her 7 farver, altså de 6 farver plus den hvide. Source 4 halogen, den er var kun på 50%, nu kører jeg den op på fuld styrke. Og det er ligesom det lysforhold, der er imellem LED-lamper og almindelige halogenlyskilder i dag. Jeg vil dog også sige, at den er på 750 watt, og de 2 andre er på, hvis man tænder alle LED'erne, er på 150 watt. Så der er jo også en lille forskel der. Men i det øjeblik, man så begynder at sætte farvefilter foran, så sker der jo virkelig noget. Det vi så før med 201'eren, det tager jo 50% af lyset. Jeg blev nødt til at sætte 201'er ned foran min hvide LED-lampe. Jeg kan ikke skifte farve på den. Og det gør jeg også foran min almindelige halogen source 4. Og der røg så 50% af lyset, og så skifter jeg lige min luster, source 4 luster, til 201'eren. Så ser det så sådan der ud. Det kan godt være, at jeg ikke har ramt farverne 100%, men de kommer sådan nogenlunde derpå. Og det kan også godt være, at lysintensiteten er lidt forskellig, og som vi så før, så er lysintensiteten også vigtig i forhold til den opfattelse af farven, vi har. Men det jeg i hvert fald kan vise, det er, når man renderer en farve, så er den meget, meget forskellig. Jeg kan starte med, jeg ved ikke om I kan se, nej, det venter jeg med. Jeg har taget min lille gardin med her. Og her der har vi
den varmehvid LED, så har vi den almindelige halogen, og så har vi losteren. Det kan man måske godt kalde metameriske fejl. En anden farve, som jeg har taget med, det er et 85 filter. Et dybblå med de udskifter. Den tager jo, hvad er det, 80% af lyset eller sådan noget. Så nu forsvinder der en hel masse. Sådan der. Og så er min loster derovre, den er kun på 38%. Jeg kan lige køre den op på 100%. Sådan der. Så umiddelbart kan man måske igen aflede, at det måske ser ens ud. Ja, måske gør det ikke. Det er ikke 100%. I hvert fald så skal man ikke tro, at man kan købe en hvid tungstenslampe, og så tro, at man kan sætte et almindeligt farvefilter foran den, og så det bliver det samme. Det kan man ikke. I hvert fald ikke, når man begynder at rendere farver. Her der har jeg en almindelig sort t-shirt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den er sådan nogenlunde rødlig, som vi plejer at se den i halogenlyset, ikke også? Men det er det, man skifter over i LED-lyset, så er det rødlige område lige pludselig ikke med. Det er en meget monokromatisk blå farve, vi har her. Så nu er den helt sort. Her der ser vi det røde farvestof, der er jo i sort, eller den her type sort her. Og igen her. Jeg ved ikke, om det var synligt for jer dernede. Men i hvert fald kan jeg... Meget synligt. Hvad? Meget synligt. Meget synligt, godt. Jeg vil lige køre det her stof ind over igen. Så nu kommer Loster, LED'eren. Jeg skulle have min assistent med. Du klarer det fint. Halogen, og så kommer den varme LED. Det kan jo godt være, at det er okay som for en lysdesigner, men man skal bare vide, at der er altså en lille forskel her, ikke? Det næste filter, jeg er med, det er en Congo Blå, hedder den, en 981'er. Og den tager jo 90% af lyset, mindst 95 eller sådan noget. Der røg det lys. Og det gør det også her. Sådan der. Og det er det, du spurgte om. Så er det, du gerne vil se, ikke også? Jo, tak. Alright, lad os køre det ud. Og det næste, vi skal kigge på, det er... Så konklusionen er, at den med de 7 farver er bedst til farvet lys, eller hvad? Ja, altså hvis du skal lave filterfarver, så er det i hvert fald en god idé at så tage en med de 7 farver, frem for at tage en, der kun er hvid, og så sætte filterfarver foran. Ja, så mister man lys, der stjæler filter. Ja, og det bliver heller ikke det samme anyway. Herover der får du en additiv farvemixning, og du kan virkelig få en powerful kilde, plus du også har mulighed for en stor palette. Men, og konklusionen er også, at man kan ikke regne med, at filterfarven den er 100%. Altså det fysiske filter? Nej, altså man kan ikke regne med, at filter, den farve, man er vant til at se, når man er belyst med en eller anden filterfarve på, altså på en scenografi eller noget. Altså på en halogenlampe med 85 filter? Det giver en anden farve på det, man belyser på, ikke også? Der er noget andet lys, der kommer ud af det. Hvis man lyser på en rundhorisont, ingen problemer, så giver den farve, som man forventer. Det er den sorte t-shirt, kunne man se det meget til. Ja. Godt. Og det er simpelthen fordi den med de 7 farver, der slukker man helt på det røde, mens med halogenen, der kommer der stadigvæk noget rødt igennem. Ja.
så kunne jeg måske have tændt lidt for den røde LED i det, ikke også? Men så op på den hvide væg, der ville den have været lidt smule rødere end den anden, ikke? Altså man kan måske godt finde frem til den rendering på stoffet, man vil have. Det kan man sikkert godt. Der er en masse funktioner i LED-lamper i dag, som man lige skal være opmærksom på. Og lad mig lige løbe igennem nogle af dem. Eller der er nogle funktioner, som vi har kopieret ind i LED-lamper i dag også, som man har været vant til i halogenlys. Der er noget, der hedder redshift. Og redshift, det er jo noget, vi har kendt til siden solen den stod op og ned. Det gjorde den jo før vi levede, så det er noget, man altid har været vant til. Og sollyset bestemmer jo ens dagsrytme. Når den er på sit højeste og så videre, jamen, så er vi jo klar til at arbejde og jage, eller hvad vi nu skulle og skal. Og når den så ligesom går ind af aftenstid, så bliver det rødere og det bliver lavere lys, og det gør os klar til at sove og slappe af og så videre. Og vi er vant til, at lys der dæmpes, det bliver rødere. Den sidder simpelthen i os, fordi at da man opfandt ilden, jamen der var det jo også bålet, når man så kom ind i sin grotte derinde, så var bålet, når det blev til gløder, så blev det også varmere, og man kunne falde i søvn. Så det er helt så lyset det påvirker os, og især også det her redshift. Især også med hensyn til romantik, er det også en forventning om, at ved lavt lys skal det helst være lidt varmt og så videre. Så hvis man skal ud på en restaurant med sin kæreste, så vær helt sikker på, at de har halogenlys eller stearinlys. Det vil være frygteligt at komme ind i sådan en restaurant med hvide LED'er, som de har prøvet at dæmpe en lille smule. Og så sidder man der som en grå hundkat og hankat, ikke også? Altså, det vil være en katastrofal aften. En anden ting, vi skal være opmærksom på, det er flikker fra LED-lamper. At LED-lampen, den har jo en processor indbygget. Så den der frekvens, der kommer ind, bliver så hakket op og speedet op i en eller anden modulation. Og det gør så, at vi kan hæve den op til 25 kHz, så man ikke ser det der flikker. 25 kHz, den går ud over lysstyrke. Så derfor så, hvis man kan køre med den lidt lavere, men det kan man så justere, i hvert fald vores lamper, så kan man også hæve lysstyrken. Og det normale, det ligger omkring 800 til 1500 Hz. Men der er nogen, der ikke I vil se, at der er LED-lamper, hvor at hvis I tager og bevæger jeres hoved hurtigt, og med jeres øjne følge hovedet, så ser I en flikker. Og den flikker, det er jo hjernen, der lige pludselig skal håndtere en information, som måske ikke er nødvendigt. Og man har sågar hørt om folk, de bliver syge af at håndtere den information, hvis de bevæger sig for meget i LED-lys, som har den her flikker, og ikke har en proces, der kan forøge bølgelængden. En anden ting med hensyn til netop den her frekvens, det er, at hvis man er inden for tv, så kan det også, så kommer det så billederne så til at se sådan der ud. Især hvis man kører high-speed kamera og sådan nogle ting. Som vi hørte i før, så er vores øje meget lysfølsomt. Helt ned til, faktisk jeg har læst stedet, helt ned til 10 fotoner. Og hvad det er lys omsat i lumen og lux og alt det der, som vi kender til, det er ingen anelse om, at det er ikke ret meget. Vi er hyper lysfølsomme. Og der er det vigtigt, at LED-lampen den kan dæmpe ned til meget lavt, fordi vi alle sammen sidder i et teater, og det mest magiske øjeblik i et teater, det er jo, når lyset dæmper meget stille ned, altså husbelysningen dæmper meget stille ned, og så bliver det helt mørkt, lige måske hvor lang tid de nu holder den, det ved teaterfolkene, hvor lang tid de holder den, og så kommer scenelyset så op, og så går forestillingen i gang. Det er jo et fantastisk magisk område, og hvis man lige pludselig begynder at flække der de sidste 5%, så ødelægger man jo starten på en god aften, ikke også? En anden ting, man skal være opmærksom på, det er med hensyn til LED-lamper, at der er noget, der hedder binding og alt det der.
at man i hvert fald får dem testet, før de bliver shippet fra fabrikkerne, om at de er i rimeligvis samme farve, når de bliver shippet. Hvis det er hvide LED'er, fordi hvide LED'er er de største banditter, fordi der er ikke nogen mulighed for at korrigere det med nogle farvede LED'er i lampen. Og farvede LED-lamper skal have sådan en farvemanagement, color management i selve lampen. Men hvide LED'er, der kan man jo ikke justere noget som helst. Og hvor tit er vi ikke alle sammen kommet forbi en eller anden installation, hvor der kun er hvide LED'er, og så er der nogen, der er grønne, og nogen, der er magenta, og det flyver over det hele også. Og selvom de er i samme binding, så vil der være små forskelle alligevel. Så det er ikke skidt. Når du siger, at du justerer dem fra fabrikken af, er det så en elektrisk måling, man justerer, eller er det visuelt? Du må simpelthen tænde for dem, fordi når de kommer, de hvide LED'er, de kommer færdige, så har du købt dem i en eller anden binding, og så håber man jo så på, at de er der. Det er de også, men der er jo en tolerancegrænse, og den tolerancegrænse kan man faktisk se på hvide LED'er mere end farvede LED'er. Især fordi farvede LED'er bruger man i sammenhæng med andre farver osv. Men så det gør, at så kan du ikke gøre mere ved det. Du kan ikke tune det eller noget som helst. Det eneste du kan gøre, det er, at du kan tænde for alle lamperne. Og så kan du kigge på, hvordan de ser ud i forhold til hinanden, og så kan du batche de lamper sammen. Så hvis du som kunde bestiller 20 lamper, så sørg for, at de 20 lamper er blevet tændt på brikken og justeret op. Eller ikke justeret op, men sammenlignet. Ja. Så du ikke får en, der er magenta og en, der er grøn. Ja. Så kan du virkelig se forskel og så videre. Så hvis man senere skal bruge nogen, så kan du komme ud med det. Og bruge den i samme sammenhæng. Ja, eller også så igen tænd for lampen på brikken. De har en eller anden form for en reference, hvornår man synes, den er god. Ikke? Men sammenlignet med andre, så vil jeg nok sige, så skal man nok købe lamperne sammen. Men mindre man køber farvede LED-lamper. Ja. De har et color management system i sig. Ja. Godt, lad os lige kigge på den der redshift-funktion. Fordi det er jo selvfølgelig også en funktion, som vi prøver at putte ind i LED-lamper, og den nu er så vigtig. Her har jeg to identiske lamper, LED-lamper. Den til venstre har vi tændt for redshift muligheden, og den til højre er muligheden ikke tændt for. Det er en funktion, man tænder og slukker på selve lampen. Når jeg dæmper den ned, så er vi vant til med en halogenlampe, der bliver rødere, og det er så også det, vi prøver at simulere med den her lampe, eller med de her lamper. Det kan alle lamperne, også studielampen. Og hvis I stod her, hvor jeg stod, så vil I se, at den røde LED, og den arbejder i forhold til de andre på den lampe mere end den anden. Hernede der skifter jeg til en pink farve. Og der er den venstre side også varmere, og når vi fader op til 100% i den pinke, så mødes de nogenlunde. Og her der skifter jeg til en canary og fader ned. Og så nu vil jeg skifte til en blå, stilblå, og fader vi op, så er de nogenlunde i samme farve. Og nu hvor vi er her, så kunne jeg måske lige fade 20 sekunder op på den her source 4, jeg har stået dernede. Og det er lusterenheden. Og det var bare lige for at vise jer en dæmpning, men hvis I har lyst til at se en eller anden filterfarve, så kan vi selvfølgelig godt se på det. Jeg ved ikke, hvad er klokken? Tiden er gået. Allerede? Ja. 10 minutter i 3. Og du har et minut endnu. Okay, men vi kan trykke på den her, så vi kan lave forskellige farver. Jeg vil hurtigt køre den ud, fordi vi har lige det sidste, vi lige skal igennem. Men har vi så travlt med at få kaffe og kage? Det ved jeg ikke. Jeg holder bare tiden, fordi der er en anden, der skal på os. Det vil jeg springe over, så vil jeg lige gå hertil. Ja, vi skal jo alle sammen installere LED'er på en eller anden måde. Som det er i dag,
så kan vi tage en LED-lampe og putte den op i vores rigger, så kan vi sætte strøm til den, og så DMX ind i den, og så virker den så. Men der er måske lige nogle ting, man skal overveje, og det er, at man skulle sætte den på et relæ, sådan så man kan enten fjernstyre, eller i hvert fald man skal gå op og så tænde og slukke sin LED-lampe, fordi de har et standby strømforbrug på helt op til 50 watt, har vi erfaret. Og så går den grønne bølge lige pludselig af sig. En anden ting, man også skal tænke på, det er, at strømforsyningen, det slider jo også på den. Så hvis strømforsyningen har den samme levetid, som LED'erne har en levetid på, men man ikke tænder LED'erne i samme tid, så ryger strømforsyningen før LED'erne ryger. Så der er nogle faktorer, man lige skal tænke sig om. Er det kun LED'erne, der er 50 års garanti på, er det ikke på resten? Nej, altså det er jo den målestok, som vi har. Vi som fabrik, vi får jo at vide af LED-fabrikanten, at hvis I kan give LED'erne den her temperatur, makstemperatur, så holder den 50.000 timer, hvor den kun falder til 70%. Godt, det er jo så en information. Vi skal nok holde den dernede, og den holder i 50.000 timer. Men strømforsyningen, hvad så med den? Hvad for en strømforsyning skal vi købe? Skal vi købe en billig, skal vi købe en dyr osv.? Vi køber en strømforsyning, der holder en faktor 5. Det vil sige, at den holder 5 gange mere end de 50.000 timer. Men vi siger dog stadigvæk til folk, I skal købe det vil være godt for jer at købe et relæ, så I kan tænde og slukke for installationen. Om ikke andet så for at spare nogle penge, men også for at spare på enheden. Men det er jo også noget, man skal tænke på. Der er en ting, I skal i hvert fald tænke på, når I installerer en LED-lampe, det er, at den har også en opstartstrøm, ligesom for eksempel HMI-lamper og andre udladningslamper har. Og hvis den ikke er testet fra fabrikken, og de ikke kan give en data på det, så for at I skal være på den sikre side, så skal I i hvert fald have en faktor 3. Og det vil sige, at hvis I har en 13 amperes sikring, så kan I ikke putte for 13 ampere LED-lamper på. I skal faktisk kun putte på for noget, der er 3 gange mindre, for at være på den sikre side, at sikringen den ikke springer. Som det er i dag, så har I jo et dæmperrum og så videre. Og der er fabrikker, ikke kun os, men også andre, der supporterer vi så den installation ved at have dæmpermoduler, som indeholder både dæmper, relæ og så for den sags skyld også en konstant strøm. Så hvis I skal installere noget i dag, og I installerer med sådan nogle dæmpermoduler her, så er I sikre på, at I altid op fra jeres udtag kan tage en almindelig lampe, eller I kan tage en moving light eller en LED-lampe styret på relæer. Så vi som fabrik har og andre, også de andre fabrikker har kan man sige, en midlertidig løsning indtil hvad der nu måtte ske. Fremtidige installationer, der ser vi til, eller som vi ser fremtidige installationer, det er, at der ikke vil være noget dæmperrum. Det vil være et strømdistributionsrum, og det vil være sådan, at der vil være relæer, der er placeret alle mulige steder, så det er tæt på jeres række og på jeres LED-udstyr og moving lights osv. Men der er steder, hvor I har behov for en halogenlampe, og der bliver det så med distribuerede dæmper i stedet for et dæmperrum. En af de distribuerede dæmper, det var den, der sad på den almindelige source for, som der sidder her. Så det er bare en lille dæmperenhed, der bare lige passer til en lille wattage eller en lidt større wattage. Og der er et lille billede af der. Noget af det vigtige, det er RDM. RDM bliver en utrolig vigtig ting i fremtidige installationer. Og RDM, det står for Remote Device Management. Og det, som det rent faktisk er, det er, hvis lampen har RDM indbygget, hvis jeres lysspor har RDM indbygget, eller for den sags skyld en lille PC-software, så kan I tilslutte lampen, og så kommer lampen op på jeres lysspor, og så siger, hey, jeg er en source for LED, hvilken adresse vil du give mig, og jeg har behov for information omkring, skal jeg være i rødskiftet situation, skal jeg have en responstid på min LED som en glødepære, og dæmperprofilen, hvordan skal den se ud. Alle de ting, man kan stille bag på en menu på LED-lampen, kommer man nu til at kunne stille via RDM-softwaren eller RDM-faciliteten på lysbordet. Fordi
i gamle dage, eller for den sags skyld også nu, der sad alle intelligensen ude i dæmperrummet, så man behøvede bare at gå til et dæmperrum, og der sad intelligensen, så gik der strømkabel op til halogenlampen, det er jo som sådan ikke særlig intelligent. Nu flytter man hele intelligensen op i selve riggen, så man har brug for at have en mulighed for at konfigurere og også fejlsøge på sine lamper, og det er det, som RDM det er konstrueret til. RDM kører, og protokollen kører over de almindelige DMX-kabler, så man skal ikke til at ud og investere nye kabler. Det er noget, der allerede findes. Så det sidste har jeg lavet en lille case study, en lille opsætning med 96 kanaler, dæmperkanaler, som det ser ud. Jeg har ikke taget nogen moving lights med. Og de lamper, som vi har i det her teater eller tv-studie, det er så med noget cyklorama-lys, horisontlys, og så er der nogle fresneller, nogle par og nogle profilspotter. Som det ser ud i dag, der bruger vi jo der bruger vi 160 kW, og øvelsen har så gået ud på, at vi vil lave den samme lysmængde på vores gulv. Det I så skal lægge mærke til, det er de her dataporte. I en ganske almindelig dæmperinstallation, der har vi bare en DMX op til det her 96 kanals dæmperskab, og så var det overstået. Nu begynder vi så fra nu af faktisk, ja, måske allerede for et stykke tid siden, og så lidt ud i fremtiden, der begynder vi så at tilføje LED-lamper ind i vores tv-studie eller teater. Det første vi har gjort, det er, at vi har erstattet alle vores halogen cyklorama-lamper med LED-lamper, og så har vi også et par distribuerede dæmperenheder med af dem der, har jeg taget med, og så nogle washlights, som er dem, der hænger der, og så nogle af vores source for LED'er. Jeg har i hvert fald reduceret strømforbruget med 57%. Jeg har stadigvæk det samme lys på gulvet. Lampeantallet er gået op, fordi LED-lamper er ikke lige så kraftige som halogenlamper, så jeg bliver nødt til at øge antallet af lamper for at have det samme lys på gulvet. Men prøv at se på mine dataporte. Min dataporte er lige pludselig gået fra at være et DMX-snor til nu pludselig at være et netværk. Og sådan fortsætter det fra 2 til 5 år og op ude i fremtiden, som vi ser det, og som vi har talt med folk og andre fabrikker om. Så her der er der en lille graf af, hvordan det ser ud. Her der har vi tiden nu, der kan vi se, at fra en DMX-kanal og så op til mange dataporte. Vores strømforbrug går ned, lysmængden er den samme. Antallet af lamper falder efter cirka en 5-årsperiode fra nu af, fordi vi har formodning om, som LED-fabrikkerne siger, at der begynder LED'erne virkelig at blive kraftige nok til, at vi ikke behøver så mange lamper, som vi gjorde, eller som vi gør på nuværende tidspunkt, for den samme lysmængde. Så effektiviteten den stiger. Så sådan ser et design ud, som vi har den i dag. Vi har et dæmperskab, og så har vi nogle lamper og en DMX-port. Så har vi lidt fremtiden, det er med LED-lamper, så nu har vi lige pludselig et lille netværk med en node, kalder vi det for. Og så har vi de her moduler i vores dæmperskab, som kan håndtere både dæmper, relæ og konstant strøm. Og endelig den helt fremtidige installation, der har vi ikke noget dæmperskab, men der har vi et distributionsskab, et strømdistributionsskab, som så kommer ud til riggen, hvor vi så tager strømmen fra. Undskyld, jeg gik over tid, men det var hvad. Er der nogle spørgsmål? Godt, så vil jeg sige tak. Tak for det. Tak.